Hvad hedder den? Hvad hedder den? Den blå fra HTH. Ja, den der blå der. Den blå fra HTH fører dig sikkert gennem alle køkkenkøbets faser. Kom til Åben Hus hos HTH Køkkenforum. Eros Ramazzotti har gjort det igen. Denne gang med succesalbummet Dorbaccia Musica. Eros Ramazzotti. Nyt album ude nu. Fås overalt. For men. Stå op til naturen. Stå op til smagen af Kellogg's Cornflakes. Hvert solmodent majskorn bliver til ens sprød majsflage. Fattig på fedt og rig på kulhydrater. Lige hvad du har brug for som en rigtig god start på dagen. Hver dag. Kellogg's Cornflakes. Fra naturen til dit morgenbord. Phil Collins here. That's me you're watching. Dancing. Well, kind of dancing. Dance into the light. Nyt stærkt Phil Collins album. Fås overalt. Alle ansigter har ligesom stemmer, individuelle konturer og kurver. Braunflex Integral er den eneste shaver med et bevægeligt skærehoved, som følger ansigtets konturer, og to skæreblade med en integreret langhårsklipper, så både lange og korte hår fjernes i et strøg. Braunflex Integral. Så behøver vi ikke sige mere. Indtil nu har det været svært at få forårsruller rigtig sprøde i ovnen. Men det problem har vi løst nu. Min far har nemlig fundet en gammel kinesisk opskrift. En ganske tynd pandekagedej af rismel og vand. Og når pandekagen er så tynd, bliver rullerne helt sprøde. Og så kan man rigtig smage de gode råvarer og de kinesiske krydderier. Der er lung forårsrull, lægger godt i maven. På OBH brødristeren med den ekstra store rist bliver krydderboller, flyt, brød og basser ristet perfekt hver gang. Og uret slukker automatisk, når brødet er færdigt. Nu kun 179 kroner. Et pletskud fra OBH. Mogens og jeg, vi elsker at overraske hinanden. Så med hakket kød og knormix kan man lave en græsk moussaka eller en mexicansk chili. Sådan. Mogens, det er mexicansk. Knormix. En verden fuld af smag. Nu på video. I want to know why 27 men died on that pier. Kaiser Soze! Kaiser Soze. Who? He always said, I don't believe in God, but I'm afraid of him. He's here. Vil du se mere? Se den på video. Hvordan lyder det? Det lyder musikken? Ja, hvordan er rytmen i en jungle? Det
Det er svært at forklare. Det skal lyttes, fordi hvis nu jeg siger til dig, hvordan, hvis nu jeg fortalte dig den tekniske baggrund bag jungle musik, ikke? Ja. Så vil du nok ikke forstå ret meget af det. Ja, det vil du nok. Ja, det er mere sådan duk duk tak duk duk tak. Altså det med breakbeat imellem de der dong dong dong. I stedet for at sige dong dong dong, så siger den duk duk tak duk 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 tak duk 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 tak. Ja, på en eller anden måde, ikke? Så går lidt, og så lidt mere med lidt mere variation i beaten, ikke? Duk duk tak duk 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 tak duk duk tak. Og så siger man også noget, man siger sådan. Taxi. Mandag 21:30 på TV2. Senere i nat præsenterer Axel Boysen Pulslisten, og så har han igen aktuelle hitlistegæster i studiet. Det er i Puls 02:35.